11. juli 2012. Jeg er ved at rydde stykket for ukrudtstræer. Vi kalder det for Lindaskoven. Der ligger en stor dynge kvæs. Der bor Linda nede. Jeg står nede på den vej, som vi skal have den store flisknuser ned på. Kommer ind her. Så skal den tage kvæs fra begge sider. Og så er jeg så tilbage, hvor jeg startede. Jeg går lige op på højen her. Og sådan en dynge kvæs, som jeg skal have smidt ud til vejen. Der er noget, der skal fældes der, kan jeg se. Og det er så her, flisknuseren skal køre ind. Han bakke ned her, kan man ikke se på billedet. Men det er lidt sjovt, at der har været en vej hernede i gamle dage, der går igennem Lindas have.